Hej alle sammen. Lige den her video starter, så husk lige at give den her video et kæmpe stort like, fordi hvis vi får en masse likes, så bliver den næste video Fortnite med min mor. Men jeg vil også lige sige, at alt det vi laver i videoen, det er selvfølgelig bare for sjov, fordi mig og Isa, vi er rigtig gode venner og sådan noget. Nå, unger, hvad for en sang skal vi høre nu? Josef og Elias. Nej, vi skal høre Savage fra TikTok. Hvorfor? Fordi... Jamen, hvorfor må jeg ikke bare høre Josef og Elias? Fordi den hører vi hele tiden. Jamen, din sang kan bare blive afspillet efter. Nej, min skal være først. Vi tager Isabellas sang først. Hvorfor skal hun altså få sin vilje? Jamen, hun er yngst. Den kan bare få sin vilje. Ja, og jeg er ældst. Den kan bare få sin vilje. Du samler det op. Nej. Jeg smadrer dig. Der er kun én hindbørsten tilbage. Og den deler vi. Okay, jeg tager første bid. Okay. Har du så tage en kæmpe bid? Er du dum? Jeg gider ikke at spise den her. Så irriterende! Så, I skal lige tørre jeres fingre, inden vi kører. Her, Oliver. Okay. Isa, du er til mig. Hørte du, hun sagde her, Oliver? Jo. Hvorfor skal du ikke tage? Kan jeg lige få en ny en? Men du kan bare tage min. Nej, ikke når du har brugt den. Er du dum? Oli, må jeg gøre din skærmplader? Nej. Jo, kom nu! Nej! Kom nu! Nej! Tag dem! Okay. Du skal 50 år slikkepille! Isa! Isa, jeg kan ikke have lov til det der! Kom tilbage! Jeg dør jo nu! Ali, det er din tur til at støvsuge! Nej, det er ikke! Jamen, jeg gjorde det sidst! Nej! Men jeg har lige taget noget havregryn, og du skal støvsuge nu, inden mor kommer hjem. Du skal ikke tro, det er hotel. Jo, Arli, det skal du. Nu døde jeg. Hvad laver du? Hvorfor er min dør låst? Hvem er ikke på mit værelse? Det er bare mig. Jamen, kom ud af værelset, Isa. Hvad laver du derinde? Min bror, jamen, du må ikke bruge min computer. Kom nu ud. Isa, nu lader du være. Kom nu ud! Nej, kom ud nu! Nu! Jeg var mæs. Isa, hvad laver du? Det er din tur til at røde bordet. Nej, det er din! Nej, det er din tur. Så laver jeg sten, saks og papir ud af én. Okay. Sten, saks og papir. Men jeg skal skænde mig på toilettet! Hvad laver du? Hvorfor er det så irriterende?